Min mor kaldte mig for mor, da jeg var barn. Og hendes mor kaldte hende for mor, da hun var barn. Og så hørte jeg så en grønlandsk-dansk fotograf snakke om det samme. At hans mor kaldte ham for mor. Og at der også ligesom var sådan en reference til en cirkulær tid. Og så blev det til din mor er min mor for en anden mor. Herup, han har lavet sådan et portræt, hvor han har malet sig selv inde i et træ. Og så siger han, at han er ligesom blevet genfødt ud af det her træ. Og så har han malet sig selv gult. Og så kom jeg til at male en gul skikkelse der, også en gul skikkelse der. Uden at egentlig ville det, jeg gjorde det bare. Og så tænkte jeg på bagefter, at det må have været derfor, at jeg havde set hans maleri. Han har ligesom trængt sig ind, sådan ubevidst, og så når billederne ligesom bliver til og ligesom er blevet færdige, så er det begyndt at ligesom på en eller anden måde snakke til hinanden. Jeg så en video på Instagram med en dame, som er flygtet ud af Iran. Kort tid før det var hendes bror blevet myrdet på gaden af regimet. Så hun laver en live-video, hvor hun fortæller, at hendes mor og far i Iran er blevet troet, og de ligesom har været med maskingevær i deres nabolag. Så får hun ligesom en besked, hvor der er en, der skriver til hende: din mor er min mor. Din søster er min søster. Det er ligesom en stafet.